Det her, det er fra 2. verdenskrig. Et fly, der er på vej til at kaste våben ned til modstandsfolk i Danmark. Og på jorden, der stod Hvidstengruppen, som denne gruppe modstandsfolk kaldte sig. De modtog våbne, som blev draget ind i kampen mod tyskerne. De opererede ud fra kroen her, Hvidsten Kro, der ligger lige ved Randers. Kroen, den eksisterer stadig, den er kommet til at se sådan her ud, og bliver en del af en ny film om denne gruppe af folk, der skabte historie. Så meget, at der i dag i Aarhus var casting til rollerne i en ny film om netop Hvidstengruppen. Og ved kroen, der står også du, Søren Hartmann. Ja, gruppen sad her i skænkestuen i kroen og lyttede til radioen, der stod over i hjørnet. BBC, der afspillede kodebesked om, hvornår den næste nedkastning skulle finde sted. Kroen drives i dag af oldebarnet til stifteren af Hvidstengruppen, og han står herude og snitter purløg til æggekagen. Hvidstengruppen gik over i historien med en næsten mytisk kraft, fordi at 8 af dens medlemmer blev taget af Gestapo, og de blev henrettet. Og fordi at de otte medlemmer, de kom fra ganske få familier her i byen, så har det offer, som byen gjorde, fået gruppen til at gå over i historien. Jeg har i dag været til casting, men jeg har også besøgt det sidste nulevende medlem af Hvidstengruppen. Svend Egon Andersen er 91 år, og selvom han i dag er blind, står tiden i Hvidstengruppen og modstandskampen tindrende klart. Der var en vis skamfølelse over det, at det kunne ikke være helt rigtigt, at man ikke ville forsvare sig og sit land. Du er bange. Du løber hele vejen ned ad en markvej, og så trykker du dig ind mod nogle træer. Den kommende film om Hvidstengruppen skal få modstandskampen til at stå klart for os alle. Dagens casting i filmbyen i Aarhus skulle finde de unge piger, der skal spille Hvidstengruppens døtre. Altså, jeg forestiller måske, at det er min egen familie, der står derude. Og altså, altid når der er noget at gøre med ens egen familie, så bliver man jo sådan lidt... Ja, det går dybt ind i en og sådan noget. Savnet i Svend Egon Andersen går også dybt. 8 venner fra Hvidstengruppen blev henrettet. Svend Egon Andersen slap væk sammen med en anden. Tænker du nogensinde på de 8, der blev henrettet? Ja, det gør jeg da ved. Det gør jeg meget tit. For det er jo lidt af tilfælde, at jeg ikke også blev det. Det er vigtigt at lave den her film, fordi den handler om vores værdier. Den handler om vores frihed, og den handler om vores demokrati. Nu skal du høre. Nu går vi over til den lidt mere alvorlige del, ikke? Fordi det er jo en film, hvor vi leder efter Bitten og Gerda. Katrine Vejlgaard Lindén har selv en oldefar, der var modstandsmand. Det giver en ekstra motivation for at få en rolle. Jeg er glad for, min mor oldefar gjorde det, han gjorde, og det var jo med til at overvinde besættelsen. Besættelsen overvandt Hvidstengruppen i juni 1944. Og så hørte vi det ved middagstid den 29. juni. Hvor de jo blev skudt om morgenen. Hvad tænkte du der? Ja, jeg mødtes med den anden. Mindet om vennernes henrettelse sætter altid sin egen film i gang i Svend Egon Andersen. Hans egen mareridtsfilm om ikke at have gjort nok. Og så gik vi også en tur. Og jeg tror nok, hvis vi da havde haft chancen på at komme tilbage for at prøve at gøre lidt mere ved det, så havde vi nok gjort det. Filmen, der koster 24 millioner kroner, har premiere den 1. marts næste år.